Jamen på Ring Djursland, der havde vi et lille uheld. Bagbremsen den stoppede med at virke. Det var en lille justerskrue, der gik løs. Nede for enden af langsiden, der sker selvfølgelig en hel masse ting, når bremsen går i bund. Man kommer jo med 200 km i timen, så det går stærkt. Og jeg vil sige, heldigvis reagerede jeg rent instinktivt med at prøve at få bilen stoppet. Nede for enden prøver jeg så at dreje, inden jeg rammer volden. Og sådan i sidste øjeblik når jeg lige at slippe rattet, hvilket nok redder mig fra at forstue nogle håndled eller brække en tommelfinger eller noget. Der sker selvfølgelig en hel masse i hovedet, og det er ubehageligt og noget, men først og fremmest så forsøger man bare at redde situationen. Da jeg så ramte, var det egentlig mest sådan en fornemmelse af, nå, var det ikke værre end det, fordi jeg havde nok troet, jeg ville ramme noget hårdere, end det føltes. Det føles jo som en evighed, når bilen fortsætter på den måde, fordi i forvejen er adrenalinen op at køre. Det bliver ikke lavere af, at man ved, du ikke kommer om det næste hjørne dernede, og der går virkelig lang tid. Man når at gøre mange ting og prøve mange ting, men i sidste ende var jeg bare passager. Det er ikke noget, der har siddet i baghovedet på mig her efter uheldet. Jeg havde måske troet, at det ville komme til at gøre det, men der var kun 2-3 omgange, så var det kørt væk. Så næste gang er jeg bare opsat på, og nu skal den virkelig have en over nakken, så vi kan hente noget tabt ind igen. Bilen havde det ret hårdt, da den ramte volden. Den bukkede en masse hjulophæng og en masse plastik. Det opdagede vi allerede, mens vi var på banen. I løbet af søndagen, som vi kørte, og den overhovedet ikke reagerede, som den skulle, og den kørte virkelig dårligt, så var vi alle sammen klar over, at der var et eller andet alvorligt galt med den. Vi håbede nok alle sammen, det var noget andet end rammen, men jeg vil sige, vi havde en kraftig mistanke, og det viste os så at være rigtigt. Den nye ramme, den er vi godt i gang med at samle. Den har lige fået motor i, der er hjulophæng, og vi er i gang med nogle bremser og noget, så vi knokler derudad, og det begynder at ligne bil. Ja, men Djursland var jo lidt en kedelig weekend resultatmæssigt, og jeg er 12'er nu. Jeg tror helt sikkert stadig, jeg kan komme i top 10, top 5. Det bliver svært. Jeg vil gøre mit bedste, og det vil hele teamet også, for at det kan lade sig gøre, men der skal virkelig nogle stærke resultater til og noget uheld for nogle af de andre, fordi der er noget vej deroppe nu. Jamen det er selvfølgelig virkelig fedt at have hele det her hold, alle mine mekanikere og familie og alting, som hjælper med det her projekt, fordi ellers så kunne det slet ikke lade sig gøre, og det er utroligt dejligt at vide, at der er en bunke mennesker, der vil bruge deres fritid og aftener og nætter på at få bilen ud at køre, så vi kan komme afsted igen. Så det er jeg meget, meget glad for. Jamen, jeg snakker jo tit med mange af mine sponsorer, fordi det er jo et familieforhold langt hen ad vejen, ikke? Det er ikke kun forretning, selvom det også er en del af det. Så nogle af dem var jo på banen, de kunne snakke med mig med det samme, og en del af andre har jeg enten ringet sammen med eller set sidenhen, og de er generelt meget bekymrede for, om der er sket noget med mig. Det er der så ikke. Og ellers så er det jo igen rart at vide, at folk bekymrer sig lidt for, hvad jeg render og laver.